Over det sidste århundrede er vores samfund blevet mere og mere sekulariseret. Det rationelle, videnskaben og det materielle har fyldt mere og mere. Men jeg har en fornemmelse af, at der er noget, der sitrer ud i landet. Det virker som om, at der er en eller anden form for savn. Et savn mod noget mere åndeligt. En søgen. På DR viser de datingprogrammer baseret på stjernetegn, og der bliver undervist i mindfulness over hele landet. Nogle har lært at sige namaste og dyrke yoga, mens andre de ser helt tilbage til vores gamle rødder, som vi finder i vores asetro. Men hvis man har en åndelig trang, så er det nemmeste måske at undersøge, hvad der ligger lige foran en. Og chancen er, at hvis du går ud af din hoveddør, så er der ikke mere end 5 minutters gang til den nærmeste kirke, eller i hvert fald synet af en. Vi har en lang og stor kultur for at dyrke kristendom, men nogle gange når noget gennemsyrer et samfund i så høj en grad, så bliver det paradoksalt nok usynligt. Noget, man tager for givet. Så skal man på en eller anden måde genopdage, hvad det egentlig handler om. Og det er det, mig og Jacob Lundby, min allerførste ven, har tænkt sig at forsøge. Så vi vil rundt i Midtjylland og spørge dem, der måske ved mest om kristendommen, og om faderen, og om Jesus, og helligånden, og alle de der ting. Og vores bedste gæt, det er, at det er præsterne. Det må være dem, der ved mest. De må vide, hvad det essentielle i kristendommen er, og hvordan man i det 21. århundrede kan fortolke en over 2.000 år gammel bog, og gøre dens budskaber lige så frisk som et nybagt brød. I dag så er vi endt i Silkeborg, i sognet Alderslyst, hvor en af de tre faste præster hedder Poul Geil, og han har prædiket lige siden vi to blev født. Det er hele 25 år. I dag så slutter samtalen af med at snakke om, hvilken værdi der er i at forsøge at opleve livet ud over det rationelle. Du er velkommen til at finde de to første afsnit på vores YouTube-kanal, hvor vi får snakket om, hvorfor Poul blev præst, og hvordan kristendommen passer ind i det moderne danske samfund. Du behøver ikke at se dem for at følge med nu, så sæt dig bare godt til rette og nyd snakken her. God fornøjelse. Altså, jeg tror, vi alle sammen har brug for at opleve, at livet er større end det materielle, og det fornuftige, og det rationelle. Ja, fordi hvad sker der, hvis vi kun går gennem livet med sådan et rationelt og fornuftigt mindset? Jamen, så bliver livet mindre. Det bliver... Altså, så bliver vi jo snydt for en hel masse dybde. Så der kommer en eller anden form for tomhed i ikke at søge en eller anden form for åndelighed, kan man sige. Ja, altså jeg kunne ikke drømme om at sige, at hvis man ikke går i kirke, så har man et tomt liv. Jeg kunne heller ikke drømme om at sige, at hvis ikke man ser sig selv som kristen, så har man et tomt liv. Men hvis ikke man har en eller anden form for åndelighed, hvis ikke man oplever, at livet er mere end det rationelle og det materielle, jamen så vil jeg mene, så opstår der en eller anden tomhed eller mangel på bæredygtighed. Altså ikke bæredygtighed forstået som naturressourcer, men altså, så er livet simpelthen ikke bæredygtigt på den samme måde. Når du kigger ud over samfundet i dag, altså, kan du se, at der er en kæmpestor sådan længsel efter det der større der, at tilværelsen, som bliver præsenteret for mange mennesker i dag med det moderne liv, det er ikke nok, at der er en forvirring. Folk er hungrende efter noget mere. Jamen, altså, jeg synes, at der er skabt en større, eller opstået en større sult efter det åndelige i de senere år. Som vi snakkede om lidt tidligere, det her postmoderne med, at vi er ved at indse, hvad enten vi kan formulere det for os selv eller ej, at det rationelle simpelthen ikke er nok. Altså det rationelle er vildt vigtigt. Det er bare ikke nok. Så ja, jeg oplever en stigende opmærksomhed på det åndelige. Og hvor, da jeg startede som præst for de her 25 år siden, hvis jeg var i et eller andet selskab, hvis min bror her, eller brordamen, eller dem der sad omkring mig, blev klar over præst, så kunne der godt næsten nogle gange blive sådan lidt, jeg vil ikke sige fjendtlig stemning, men sådan lidt som afvisende stemning. Som lidt, okay, er du fra en anden planet? Har du ingenting fattet, eller sådan noget? Nu synes folk, det er helt vildt spændende, og faktisk så spændende, så jeg har en opgave i at sørge for, at hele samtalen rundt omkring bordet ikke kommer til at handle om det, fordi så,
så kommer jeg til at være med til at stjæle fokus fra nogle af dem, der ikke har lyst til at være en del af den samtale. Og jeg har jo heller ikke lyst til at være en del af den samtale altid. Mm. Altså nogle gange så har jeg også lyst til bare at sidde og snakke om, ja, kajak eller et eller andet. Hvad er det sidste? Hvad tror du, det kan betyde for vores samfund, Danmark, at vi ligesom får mere ånd ind? Jamen jeg tror, at den her hjælp til at se, at vi er gode nok, den er der virkelig brug for. Og jeg tror, at den kommer til at blive styrket. Og det kan vi alle sammen være med til, så at sige, at tage ansvar for, at det sker. Og det sker ikke fra den ene dag til den anden. Det sker i små dryp. Jeg synes, jeg kan se, at det sker. Jeg synes, jeg kan se, at der er en modbevægelse til det her med, at det hele drejer sig om, at vi skal realisere os selv og være den bedste udgave af os selv og bære meningen med tilværelsen selv. Jeg oplever, at der er et større og større fokus på, jamen det holder ikke. Jeg tror, det bliver godt. Det tror jeg. Poul, lad os lige høre her, altså, fordi nu sidder du og snakker som præst primært. Ja, og det er derfor, jeg har beholdt præstekjolen på, selvom den er skrækkelig varm at sidde i. Præcis. Jeg vil egentlig helst have siddet i shorts, ligesom min kære samtalepartner. Ja, og det var nemlig også det, jeg skal ind til, fordi den præsenterer jo også et eller andet, eller den har også en betydning. Altså, hvad ligger man i at tage den på? Har den en, skal man forstå den dragt på en bestemt måde? Er den... Jamen, det er jo et fantastisk logo for folkekirken. Altså kirketårnet og præstekjolen, det er jo et fantastisk logo, ikke? Altså folk, når folk ser kirketårnet, så ved de, at det er en kirke. Der kan være nogle moderne kirker, som kan være svære at genkende som kirker, men de fleste kan jo godt genkendes. Og når folk ser en præstekjole, jamen, så ved de, at det er en præst. Og det er jo sådan, at børn kan nogle gange slet ikke forstå, at de møder mig uden præstekjole. Altså hvis man er præst, så har man præstekjole på, ikke? Men det som, altså udover at den er skrækkelig varm, nu er det her faktisk en sommerudgave, den er knap så varm som vinterudgaven. Men udover at der er den her genkendelighed, så er der også en eller anden form for altså anonymitet for præsten. Altså, jeg skal ikke overveje, om jeg skal have stribet eller prikket slips, eller om jeg slet ikke skal have slips på. Jeg er ikke meget for at komme slips. Præsten som person bliver mindre vigtig under gudstjenesten eller den kirkelige handling, når han ikke har noget tøj, der så at sige står og larmer. Så på den måde er der noget, tænker jeg, befriende i den her uniformering. Man kan se, det er ham, der er præsten. Man kan selvfølgelig se ansigtet, og præsten kan have en personlig måde at tale på, forhåbentlig. Og ikke kun i ordene, men også i det fremførelse. Men der er noget ved påklædningen, som... Ja, det kan stjæle billedet, fordi at det er en ret speciel påklædning. Men det får ikke den, der sidder i kirken, til at sidde og tænke over, hvorfor har han taget det slips på, eller hvorfor har han ikke taget slips på. Har han pæne ben, eller har han ikke pæne ben? Mm. Så på den måde er der noget befriende i den. Så fokus kommer helt automatisk på budskabet, som er det væsentlige? Ja, måske ikke helt automatisk, fordi at både på godt og ondt kan vi jo alle sammen komme til at stjæle fokus også. Men det hjælper til med det. Jamen Poul, lige her til sidst, hvis man nu sidder derude og ser den her samtale på Midtjylland og kunne have lyst til at opleve dig eller opleve menigheden eller hvad der sker aktivt her på Hallersløs Kirke, hvad vil du så anbefale, man gør? Jamen altså, hvis man gerne vil i kirke her, så vil jeg jo anbefale, at man kommer. Og det er nemt at falde ind. Når det er meningen, at menigheden skal op og stå i løbet af gudstjenesten nogle gange, så siger jeg, I må gerne rejse jer og
høre, hvad Herren Jesus Kristus siger, eller hvordan det nu, hvad sammenhængen nu er. Og jeg siger, I må gerne, fordi der kan være nogen, der har svært ved at rejse sig, så bliver det selvfølgelig bare siddende. Man skal ikke forstå nogle spilleregler for at kunne gå i kirke. Man kan bare komme. Og hvis du har lyst til bare at sætte dig ind og sidde og så gå igen, uden at have snakket med nogen, så er det det, du gør. Og hvis du har lyst til at snakke med nogen, så er det det, du gør. Og man kan også komme i løbet af ugen og bare sætte sig ind. Vi har jo det her lysfad, som ligger på døbefonden, da vi havde gudstjeneste, lå der et dåbsfad i, selvfølgelig, fordi vi skulle døbe barn. Men det her er et lysfad, hvor i kirkens åbningstid, som er søndag til fredag fra 10 til 18, der er kirken låst op, der kan man bare gå ind. Og man bliver ikke fanget af låst dør, hvis man er inde, fordi der er en frider på, så man kan altid komme ud. Men så er det her lysfad i døbefonden, der står et lys i midten, som er tændt, og der ligger nogle små lys, man kan selv tænde, måske bede en bøn til Gud, måske bare tænke en tanke, tænk på en, man har mistet, eller en, man savner, eller som jo ikke nødvendigvis er død, men måske bor langt væk. Det er helt op til den enkelte, hvad han hun tænker på imens. Måske sætte sig herop eller i en af bænkene. Der står også en bibel ude i våbenhuset, man kan låne med ind og sidde og kigge lidt i, hvis man gerne vil det, eller man kan sætte en salmebog og sidde og kigge i. Eller man kan bare sidde og ja, lade roen falde over en. Man skal ikke slukke lyset bagefter, fordi at det brænder ud af sig selv. Det gør det store lys også. En eller anden gang efter kl. 18, så brænder det ud. Og der er sand i bunden, så der sker ikke noget ved det. Og det står på en granitsten og et granitkul. Så det kan man også bare gøre, komme ind i løbet af ugen og sætte sig. Det kan jo være, at der sker noget i kirken, når man kommer, for eksempel, at der er en begravelse eller bryllup eller noget andet, som gør, at man ikke bare lige kan sætte sig ind. Men så kan man jo gå en tur på kirkegården og komme igennem lidt senere. Og med de opfordringer, så vil jeg sige dig mange tusind tak, Poul Geil, fordi at vi måtte komme her i ja, Guds hus. Ja. Og overvære Guds og vores hus. Ja, lige præcis. Ja. Overvære din prædiken og se menigheden her i Aldersløs Kirke. Det har været virkelig interessant at snakke med dig. Ja, mange tak til Poul Geil. Vi fortsætter stadig her på kanalen, og nu hopper vi ud i naturen, ud i fri. I sidste uge der præsenterede vi en snak med Sten Hoffmann, som bor i Skægkær tæt ved Silkeborg. Det var en snak om et nyt storslået projekt kaldt Slip Haven Fri, som handler om netop det her. At slippe haven fri, lader tingene gro lidt mere vildt. For på den måde at skabe mere plads til den natur, som på mange måder desværre er i tilbagegang. For Sten og mange andre tusind haveejere er det her en meget konkret måde at hjælpe på. Og det havde vi en rigtig god snak om sidste uge. Jeg anbefaler at finde de to første afsnit på vores YouTube-kanal, hvis du er nysgerrig på projektet, men lige mangler det sidste skub til at komme i gang. Ellers så kan du finde mere information fra Danmarks Naturfredningsforening, som står for projektet sammen med Rema, som også sælger disse her fine frøblandinger, som Sten fortalte om sidste gang. Så det er super nemt at komme i gang, hvis man vil skabe lidt mere biodiversitet i ens have og få lidt flere bier og blomster ind. Det her det er tredje og sidste afsnit. Og sidste del her, den kommer især til at handle om glæden ved naturen. Om at lære at sanse den igen. Om hvordan Sten han bruger den, blandt andet ved at sove udenfor i hans telt det meste af året, som... Ja, som faktisk... Blandt andet ved at sove udenfor i hans telt, som vi faktisk snakker i her. Så der er en masse god inspiration til dig, som sidder derude. Eller måske snarere sidder derinde foran tv-skærmen. Lad os hoppe direkte ind i snakken. God fornøjelse. Jeg synes, det er meget inspirerende, det der, du siger med, at den der oplevelse af at vågne op, og der er naturen, og du ligesom lægger mærke til en hel masse, altså en helt anden rigdom. Ja. Af, hvordan naturen, den har så mange facetter og sådan nogle ting, man ikke nødvendigvis lægger mærke til, fordi man ikke er i kontakt med naturen. Men jeg tænker også, at for mig der er i hvert fald en tolkning, jeg har, det er, at det er måske der noget problemet ligger, at man ikke har den kontakt. Præcis, ja. Så der er ikke opstået den der kærlighed. Ja. Men man er ikke i forbindelse med naturen, men det virker til, at du har opnået en større forbindelse i hvert fald til det. Og det er måske også det, der giver lyst til at, okay, så lad os støtte den. Altså, ja. Det er vigtigt, det her. Ja. Men når man er afskåret fra den, så er det så nemt at føle, at det er sådan lidt, ja, jeg bor alligevel i byen, altså sådan, det er ikke så vigtigt for mig, naturen. Ja, ja.
Men jeg tror, at alle har den der oplevelse af at være ude og sådan, hvor der er faktisk noget her, noget magisk, eller kan huske sin barndom, og altså det der med at se blomsterne og bierne og alle de her, altså den her rigdom. Så jeg tænker, det er gennem kærlighed og det er gennem sådan lysten til naturen, at der skal måske ændres noget. Kom ned i gear. Ja. Altså det, fordi der er måske mange, der mister lidt lysten til det, hvis det bliver sådan løftet parfinger, og nu skal vi også gøre det her sådan noget, men så går man rundt i din have og sådan kan se ting og sådan noget, hvor det faktisk, det giver fandme noget liv. Ja, det gør det. Meget? Ja. Ja. Men altså, det er jo også det, der gør i dag, at der dukker skovbadning op og naturterapi, og folk har brug for, jeg tænker, det er jo ikke så svært, det er jo bare at gå ud og gøre det, Men for mange folk, så har de distanceret sig så meget fra naturen, at de har brug for en terapeut, eller en, altså blive holdt i hånden og taget med ud og opleve og få fortalt, hvordan sanser vi naturen igen. Det er jo, det kan jo godt være lidt skræmmende at tænke på, men det er fedt, så der er nogen, som har taget det op og laver naturterapi. Jeg kender for eksempel en, der laver naturterapiforløb med børn. Og det er jo så fint, som det kan blive, at lære børnene at sanse naturen. Ja, man har også rigtig mange børn, i stedet for at være i en børnehave inde i byen, så naturbørnehaver, hvor de bruger tiden derude. De bruger meget tid på at være ude. Jeg kan være i tvivl om, hvor meget naturformidling og hvor meget opmærksomhed naturen får. Hmm. Jeg har selv arbejdet i daginstitution i mange år, og vi skulle på skovtur, og vi skulle i naturen. Men meget af det handlede jo om at holde hinanden i hånden, og så komme fra A til B, og nu skal vi også hen og spise madpakker, vi skal nå en bus, og vi skal hjem igen. Og i virkeligheden var der for mange børn i forhold til voksne, så der reelt ikke var mulighed for at komme til at opleve og sanse, og dykke ned i, og grave regnorme op, og kigge på biller, og sådan noget. Det var bitte, bitte små sekvenser, som egentlig gav mening. Ja. Det var lidt trist. Jeg synes, det der ord sansing, det synes jeg faktisk er virkelig key i den her ting, fordi at naturen, den skriger nærmest om at blive sanset. Ja. Altså, fordi der er så mange indtryk og så mange forskellige ting. Altså, bare sådan grøn, altså det, jeg har hørt, at det er ligesom at den farve, som øjet kan se flest nuancer af, og den er naturen jo rig af, men hvis du ikke er i naturen, hvis du er i ligesom en mere digital verden, eller ligesom en mere byverden, så er der slet ikke de der, så er du måske tre farver grøn. Ja. Men altså, sådan, der er så mange ting, man skal ligesom lægge mærke til det, og dufte, og altså sådan, det er jo den der rigdom, og det synes jeg virkelig er fint, at der er et fokus på sansningen, fordi man måske kan glemme det. Ja. Altså den oplevelse, som der kan være i det. Og så skal man lige ned i tempo for faktisk at kunne være i den. Det er jo bitte små ting, når jeg i mit virke laver vandreture sammen med folk, så snakker vi jo om, hvad er det for noget natur, vi går igennem? Er det her vild natur med blandet skov, eller er det træer på snorlige rækker? Fordi så er det jo noget kulturskov. Og det gør en stor forskel at blive opmærksom på det og se, nu kommer vi faktisk til noget, som er rigtig natur. Naturstyrelsen har i hvert fald her i Søhøjlandet jo lavet rigtig meget af skov, som er blevet fredet i den grad, at de holder op med at rydde op i det. Og det er mega fedt, fordi det støtter jo om biodiversiteten, og det gør noget for helheden. Og så det bliver sådan mere som i de gode gamle dage, som man nu engang siger, at skovene får lov at passe sig selv, og det udvikler sig i naturens orden. Jo. Når jeg går tur med folk, så handler det jo også nogle gange om at komme ned på så lavt et plan, som at tage en gren fra et grantræ og en fra et fyrretræ, og prøve at kigge på forskellene. Hvordan kender vi forskel på de to typer af træer? Hvordan er nålene på dem? Og for folk, så er det bare træ og træ. Men når vi så får kigget på forskellen, så får folk et andet syn, de kommer til at kigge på de der træer på en anden måde og siger, hov, det der, det er et fyrretræ, og hov, det der, det er et grantræ. Og det er mega fedt, når man kan gøre det for folk, synes jeg. Det er ikke bare en vandretur, hvor vi går en tur. Det er altid noget, hvor vi har puttet noget læring i, eller noget oplevelse, eller et eller andet. Ja. Naturformidling. Ja. Ja, og det er det, du arbejder med? Er det naturformidling, vil du kalde det? Jamen, det er jo et bredspredt outdoor virksomhed, der hedder Team Nord, hvor vi laver alt, lige fra virksomhedsteambuilding til vandreture og overnatningsture, bushcraft og overlevelsesture i Skandinavien. Ja.
Ja. Og du har jo så med mange almindelige mennesker at gøre gennem dit arbejde. Ja. Når du så kigger ind i fremtiden, tænker du så, er du så optimistisk i forhold til danskernes natursyn, at det bliver bedre? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Jeg tænker faktisk, at coronakrisen har været en kæmpe, kæmpe, kæmpe gevinst for os som mennesker. At vi lige pludselig ikke har kunne rejse ned til de der femstjernede hoteller med all inclusive, men har været nødt til at tage til Læsø og opleve, eller ud i Silkeborgskovene, eller hvor det nu har været, og opleve naturen og være i, at vi kan ikke noget. Og for nogen tror jeg, det har været en positiv aha-oplevelse at komme ud og opleve at sove i et shelter, for eksempel. Eller sove i telt på en campingplads med én stjerne. Eller sådan noget, hvor man kommer ned i gear, og det, man oplever, det er ikke noget, der er opfundet. Det er noget, der er, og det er her hele tiden. Det synes jeg er vigtigt. Jeg arbejder selv med noget boligsocialt friluftsliv, hvor vi tager unge mennesker med ud i naturen og oplever, hvor de lærer at sejle softboards og kano og kajak og cykle mountainbikes og sådan noget. Og der trækker jeg dem jo ud i noget natur, som de ikke selv vil finde ud i. Og det synes jeg er enormt givende, at det giver nogle virkelig gode oplevelser. Også for os, når vi er på arbejde. Det er mega fedt. Ja, fordi altså, danskerne er jo nødt til at komme ud i naturen og lære den at kende, før de ligesom kan få den her kærlighed og ja, forståelse for den. Ja, ja. Og det er helt sikkert. Og heldigvis synes jeg, at Naturstyrelsen har været dygtig til at stilisere på det. Sidste år blev de rendt lidt over enden, da coronakrisen kom. Men i år har de jo faktisk ansat omkring 60 mennesker til at hjælpe folk ude i naturen og få lavet faciliteter osv. Så vi er jo godt på vej, synes jeg. Men det er sjovt, du nævner coronakrisen, fordi jeg har så også hørt nogen, som er enige med dig langt ad vejen, at ja, var det fedt, at danskerne nu langt om længere får øjnene op for naturen og tager ud og ja, sår sjælder, som du siger, men de tager også ud og bruger den. Altså, aldrig har der været så mange danskere, som måske også, jeg vil ikke sige, de tramper som elefanter, men den bliver jo brugt. Altså, og hvad ja, så? Ja. Noget natur skal jo også bare stå. Så man kan også være lidt kritisk, eller hvad? Hvad tænker du? Ja, der kommer en helt automatisk regulering. Altså, når folk de tager ud i naturen, så gider de jo ikke at være 1000 mennesker samlet, vel? Fordi så vil de tage til Skanderborg Festival, som ikke er der. Men så jeg har sådan en oplevelse af, at det der massive pres, der var sidste år, det er jævnet væsentligt mere ud i år. Folk har fundet ud af at søge lidt til øst og vest og nord og syd. Jeg cyklede sidste år rundt op omkring Nordjylland. Jeg havde egentlig tænkt, at jeg skulle cykle Fyn rundt med min søn. Men vi vurderede, at der ville være alt for mange mennesker. Så vi cyklede nordom i stedet for. Og vi var stort set alene på hele vores cykeltur på 700 km. Der var lige Løkken og Blokhus og Nørre og Vøre, også, hvor der var mange mennesker. Men ellers så havde vi naturen for os selv. Og det, der tror jeg, at der er væsentligt flere folk deroppe i år, fordi folk har jævnet sig mere ud. Det er sådan en naturlig ting. Det første år, der er folk i sin comfort zone, i sit nære område. Vi bliver der, hvor der er mange mennesker, for der føler vi os trygt. Og jeg tror, jeg er helt sikker på, at i år, så er folk blevet lidt klogere, lidt mere modige, og kommer lidt mere ud af busken, som man siger. Ja, ja, ud i busken også. Ja, også det. Skal jeg sige sådan. Ja. Du nævnte det her, inden vi tændte kameraet, at at det er en outdoor festival. Ja. Er det noget, du vil fortælle om? Altså, det lyder også ret spændende. Ja, vi laver en stor outdoor festival i forbindelse med nogle outdoor dage, som Silkeborg Kommune de afholder. Der sker nogle forskellige ting. Noget DM i Adventure Race og noget DM i Marathon Kajak og nogle forskellige andre ting i kommunen, som lige falder sammen der i starten af september. Og der har vi vores virksomhed sammen med Danish Outdoor Festival taget initiativ til at lave ordentligt brag af en festival, som vi holder den første weekend i september. Og det kan komme også til at foregå ude i naturen, for der bruger vi en naturovernatningsplads, der hedder De Små Fisk i Silkeborg, som ligger midt i Silkeborgskovene der, og ud til vandet. Det er virkelig et fantastisk sted, hvor vi kommer til at lave et væld af aktiviteter og udstillinger. Kommer til at møde folk, der laver naturterapi og træklatring og kano og kajak og søredning og butikker. Og det er simpelthen tænkt som et nationalt event?
Ja, det er, som, nu er det jo så, kan man sige, Silkeborg stiliseret på Silkeborg Outdoor-dagene, men det har størrelse og karakter af et nationalt event, ja. Det har det. Ja, nu sagde du Silkeborg skovene, er det, hvor ligger de bare rundt omkring Silkeborg, eller sådan, hvordan, hvad er det for nogle skove? Ja, når jeg siger Silkeborg skovene, så er det jo Naturstyrelsens skove, fordi ja. Vi er jo omkranset af Naturstyrelsens arealer over det hele. Og Silkeborg skovene, det er jo sådan det er jo Søhøjlandets skove, der går fra Ry og fortsætter ud til Bøllingsø ude i Ikast Kommune, kan man sige. Og nordpå, så hænger skovene jo mere eller mindre sammen langs hervejen op til Viborg. Og sydpå, der er vi jo helt nede ved Nørresnede og længere nede, før at skovene de ikke hænger sammen mere. Så vi har jo ret så stort areal. Meget af, altså Silkeborg skovene, når jeg siger Silkeborg skovene, så tænker jeg på Naturstyrelsens arealer, fordi sydpå for eksempel har vi jo en hel del privat ejet jord, Christian Kær og F.L. Schmidt og sådan noget. Og det er ikke helt åbent for publikum på samme måde, kan man roligt sige. Mm. Klart. Jeg har også nødt til at lige høre det der med at sove uden, altså udenfor, altså hvordan blev du inspireret til det? Altså hvordan startede det? At du begyndte på at gøre det i længere perioder? Jamen, det startede jo helt tilbage i min barndom. Jeg har været spejder, og jeg har en tvillingbror. Og vi synes altid, det var fedt at sove i vores telt om i... Vi havde to haver ude på gården, som man nu har. Vi havde den pæne have, og så havde vi køkkenhaven, hvor bærbusken og det der stod. Og helt ude der, ved kanten af den, der startede vores hestefolde med alle vores knapstrupper og varmblodsheste. Og der havde vi en bålplads, og der satte vi så telt op. Så der startede vi jo som børn med at tage overnatninger ud. Og det har sådan bare holdt ved, tror jeg, udviklet sig. Og i mit voksenliv har jeg haft brug for at tage på ferie, kan man sige. Og nogle gange så er det bare at pakke sit telt eller sin bivak, eller finde et shelter ude ved en dalgrusgrav. Og tage lige fra arbejde og smutte derud og tænde et bål og sidde og kigge ind i ilden og lave ingenting. Og næste dag så er man fyldt op af fred og energi igen. Så det giver det da også i hverdagen, når du bare sover, altså i dit eget hjem, ved siden af dit hus, hvor du kunne gå ind og sove. Ja. Altså, det er der jo mange, der synes var lidt sjovt, når man har huset lige ved siden af, altså, fordi for dem, det der repræsenterer, det er jo en form for komfort, og sådan, men du har simpelthen valgt at tage det permanent, altså sovepladsen herud. Ja, ja, jeg synes faktisk, jeg sover bedre, og jeg har lidt meget af høfeberallergi af forskellige arter, og det er helt holdt op. Og det er jo faktisk lidt mærkeligt, fordi græsset har jo lige blomstret her, og der burde jeg jo være dødssyg af allergi. Det har jeg altså ikke været i år. Nej. Så det gør noget, den friske luft og... Eksponeringen. Ja, ja det kan jo det kan godt være det jo. Men ja. Jeg tænker også, det er den der friske luft og vinterfrosten og så videre, ja. der er sundt for os, at vi... I den moderne verden pakker os meget ind i, hvis man kigger på byggekravene i dag, så skal et hus jo være, så man kan trykprøve det, skal være hermetisk lukket. Det kan jo ikke være sundt at bo i sådan en plastikpose. Det kan jeg ikke forestille mig. Nej. Og det her, det er jo på ingen måde tæt. Det er jo bommelstilt. Ja. Føler du dig så mere, Sten, frisk i løbet af en dag, fordi du sover herude, end hvis du sover indenfor? Ja, det er jo, ja, det gør jeg. Det gør jeg, ja. Jeg har i forbindelse med arbejdet været nødt til på døgninstitutioner at sove indenfor. Og når jeg sådan har haft flere døgn der, så har jeg trængt til at komme hjem og sove ud. Ja. At du simpelthen savner at være herude? Ja, ja. At det var altså en befrielse at komme hjem og kunne gå ud og lægge sig til at sove i sit telt. Ja. Jamen, vi startede med teltet, Larvogen, som det hedder, og slutter også her. Sten Hoffmann, det har virkelig været interessant at snakke lidt med dig og høre om dine tanker om naturen og det med at sætte haven fri. Ja, tak. Og i lige måde, at det er skønt med den interesse. Ja. Det er godt. Og hvis I derude har lyst til at se meget mere af det, Kasper og jeg laver, så er det jo bare ind på TV Midtjyllands Facebook eller YouTube-kanal, eller selvfølgelig lokalkanalen, der kan I se meget mere. Vi ses.